tilbage. Vi har fået en udfordring fra The Jealous Fawn England. Ja, og det, den udfordring går ud på, at vi skal sådan noget, altså tage nogle mentors i munden. Og så skal vi bare lige drikke noget Cola Light. For at se, hvad der sker. Så det kan jo ikke. Hvor mange er det? Jeg tænker, vi tager et par stykker hver. Tre stykker. Vi skal bare fylde munden op. Okay, okay. Sagde hun også i går. Så er bare sådan 6 stykker. Wow, kan du have flere? Kan du have flere i munden? Ja, jeg kan bare én mærker. Jeg kunne godt have én mærker i munden. Hvem er? Jeg er fucking gymnasium. Hvad? Jeg er fucking gymnasium. Jeg vil fucking hende narko. Kan du åbne min, eller hvad? Jeg vil fucking hende. Er du god? Ja, men vi drikker nu. Skål. Men tak til The Jealous Fawn for udfordringen. Jeg har aldrig set noget. Jeg har aldrig set noget. Det er kæmpe griseri herinde. Det bliver mor ikke glad for. Nej. Men tak for udfordringen. Ja, tak for det. Du skal komme med flere udfordringer. Også live. Og abonner. Yes. Hej. Hej.